Sorø Fri Fagskole, og det er fordi loven er lavet om, så nu må de få andre fag ind på skolen. De har den 20. marts, der har de et arrangement, der hedder Shop Sorø. Det er fire damer, der igennem 9 år har arrangeret denne specielle dag, hvor der kommer udstillere fra alle mulige egne af Sorø og omegn. Det er rigtig spændende arrangement, og de unge mennesker, som er utrolig dygtige, en af dem er, har været dernede, som er blevet danmarksmester som kok, så de kan prale lidt. De unge mennesker, de laver mad, de servicerer, og de er rigtig friske. De kommer tidligt, er der hele dagen og rydder op om aftenen. Grete Sorø Husholdningsskole, som nu hedder Fri Fagskole. Hvad er det? Hvor er forskellen? Ja. Altså forskellen er, at vi har fået en ny lov, så alt det, der før i lovgivningen var omtalt som husholdning- og håndarbejdsskoler, det er simpelthen væk nu. Der findes kun frie fagskoler. Og fordi vi fik den lov, så skulle vi jo også hedde frie fagskoler. Og nu har vi fået adgang for at tage alle erhvervsuddannelser ind i vores kurser. Så vi behøver ikke altid at arbejde med mad og design mere. Vi kan arbejde med motorlærer, hest eller tømmer snedker, hvis det var det, vi ville. Men vi har også lavet mad her i 120 år, og det fortsætter vi også med. Og så arbejder vi nu også meget med design, og vi arbejder som nyt fra august med game design. Med hvad? Spildesign. Ja. Altså unge, der er interesseret i spil, og som måske skal uddannes inden for en eller anden IT-uddannelse. Og dem bliver der jo flere og flere af, kan jeg se. Rækken bliver længere og længere med uddannelse inden for IT. Så vi starter et hold op, og jeg tror så nok, der er rigtig mange drenge på det hold, kan jeg se, fordi jeg har siddet til samtaler med dem, ikke? Ja. Men så kommer der også mange piger på design og på vores madlinje, vores gastronomilinje. Og så går de i 10. klasse. Og I har haft et pressemøde, hvor de unge mennesker har været travlt optaget af at lave lækkerier. Hvad er det, de har lavet? Altså lige i dag har de vist noget frugtkaviar, som de har øvet sig på, hvor man hælder noget saft ned i noget meget kold olie. Og dem kan man sådan fiske op igen, og så kan man pynte med dem. Og man kan jo lave alle mulige slags. Dem vi lavede i dag, det var så rabarberkaviar. Og til nogle rabarbermedaljer med noget rabarberglasur og rabarberflødeskum ind i midten, ikke? Og så har de bagt de her medaljer i forvejen. Og så arbejder vi i øjeblikket meget med is. Forskellige slags is med forskellige slags overtræk og forskellige slags drys på. Og det er alt sammen noget, vi skal bruge her til smagszonen. Og de har også forberedt den her påske takeaway, hvor der er en lille lækker paté og en salat med kartofler og edamebønner, og så er der en dressing i og et lækkert brød bagt af ølandsveden. Så dem skal de sælge 200 af nu her på næste søndag. Og de havde også lavet 3 lækre stykker smørbrød. Ja, det er sådan nogle mini smørbrød, vi har arbejdet med. Så i dag var det 3 runde med en med fisk og en med et hakkebøf og en spejlæg af et vagtelæg. Og hvad var den sidste? Det var en kartoffel. Det var en med røget kartoffel. Vi har sådan en lille rygeovn, og der ryger vi nogle gange forskellige ting. Det kan være kartofler for eksempel, altså nye kartofler eller sådan noget, som vi ryger og så laver sådan en kartoffelmad med noget hakket grønkål ovenpå. Så nogle gange er de aflange, nogle gange er de runde, og nogle gange er det hjemmelavet leverpostej og forskellige ting. Hjemmelavet sylte var det omkring december selvfølgelig også, men nu er vi over i forår, så er der selvfølgelig nye kartofler. Ja. Bor eleverne på skolen? De bor her alle sammen, ja. Alle eleverne bor her ved en kostskole. Hvor lang periode? Et år cirka. Ja. Altså de tager sådan 10. klasse, og så bor de her et år. De har de der folkeskole, dansk, engelsk og matematikprøver, og så har de tilvalg. Hos os kan de vælge gastronomi, design eller spildesign nu her fra august. Og de kan også gå her et år uden prøver, hvis de simpelthen er helt fokuseret på gastronomi eller design. Så har de et år udelukkende omkring de her fag. I kan prøve at der har været en elev her, der er blevet kok, som er det danmarksmester eller verdensmester? Han er danmarksmester inden for kokkelærlinger, og det er han blevet nu her for nylig. På DM i Skelse fra Fredericia, og han har også vundet i Expo i Herning her i sidste uge. Det var vist i mandags, tror jeg. Så det er en god uddannelse, man får her? Ja, og vi har også haft en anden elev inden her, som også startede elev. Han er uddannet kok nu op fra Commonwealth her i Sorø,
som også udstiller her på Smag Sorø. Og han er nu i tjenerlærer, så ham og vi havde vi inde i går morges og fortælle eleverne om vin. Så han havde 6 forskellige slags vin med, som vi smagte på, og det var vældig morsomt. Så tidligt på dagen. Eleverne var glade og tilfredse, da de gik. Sjovt var det. Og Grete, her, når det er, der er Smag Sorø, så er der aktiviteter alle mulige steder. Der er ikke et hjørne, der ikke er blevet brugt. Nej, stort set ikke. Ja. Altså, der er jo mange... Eleverne er jo aktive med de ting. De er både med som pedelmedhjælper og i caféen, og de har deres egne stand hernede i det køkken, hvor vi har været i dag, med de her påske-takeaway, og de har nogle børneaktiviteter. Og i år bliver temaet de 5 grundsmage, hvor man prøver at få de her børn til at skelne mellem de 5 grundsmage og smage på noget forskelligt. Og vi har et påskehjørne, hvor de skal lave sådan nogle små påskevifter med nogle kyllinger, og de kan blive med alle gule i ansigtet som små påskekyllinger alle sammen. Og så der, hvor de her børneaktiviteter er, der bliver det også sådan lidt småbord, så forældrene kan lige sætte sig med en kop kaffe eller et eller andet lækkert. Så det lige bliver en pause i alt det her. Og så har vi vores hovedcafé hernede, hvor vi også har elever på. Du er en af 4 i en mødregruppe, og de 3 andre roste eleverne, fordi de kommer før, de er flittige, og de rydder op bagefter. Ja, jamen det er de altså, og det skal de i hvert fald have tak for. Og så prøver vi at se, hvad kan vi så give til gengæld af lidt, så de får noget tilbage. Men de får nogle oplevelser ud af det, og de får prøvet nogle ting, ikke? Så det tror jeg meget godt. Men nu her i det næste projekt, det bliver Roskilde Dyrskue, hvor de skal stå for regional madkultur, for salg af varer. Der er jo 30 medlemmer i regional madkultur Vestjylland, eller i Sjælland, ikke? Og der leverer varer ind, ikke? Og så skal de simpelthen sætte sig ind i alle de her varer, og så sælge dem simpelthen. Det har vi ikke prøvet før. Det er noget nyt. Nu må vi se, hvordan det går. Nu skal I møde 2 af damerne, der har lavet Smag Sorø igennem de sidste 9 år. Ej, den ene er faktisk kommet til lidt senere året efter. Første år var hun bare medhjælper, eller bare, det var vigtigt. Men I kan læse meget mere på Shop Sorøs hjemmeside om hele arrangementet, fordi Sorø Fri Fagskole er medlem af Shop Sorø. Dorte, du er en efterlyser? Ja. Det kan man sige. Jeg har ikke været med helt fra starten. Det første år, der var jeg kun med som hjælper. Og så kender jeg de andre 4, eller de andre 3 fra andre sammenhænge, ikke med noget forældreråd og sådan noget. Og så var jeg hjælper, og så kom jeg så med. Og så har jeg været med lige siden. Så. Hvor meget tid bruger I, fordi det er et utroligt stort arrangement? Ja, vi bruger nogle timer. Vi starter allerede i august-september. Og begynder at snakke om at finde nogle nye stande, vi inviterer, og så skal vi lave indbydelser og finde nogle gode emner, nogle gode aktiviteter, gimmicks her på selve dagen. Så indimellem, så vi holder der en del møder i løbet af efteråret og vinteren, og så samler vi op her om foråret. Til gengæld har I, tror jeg, I har det rigtig sjovt og godt sammen. Ja, det har vi. Vi hygger os rigtig i hinandens selskab. Finder på gode steder også at gå ud og spise og holde møder og få nogle ny inspiration. Og det må også være sjovt, fordi så går man sådan og tænker lidt, eller I går og tænker lidt, og så når I mødes der, ej, jeg har fået den idé. Super! Ja, så kommer der nye idéer og andre idéer, ikke? Så det er rigtig godt. Ja. Hvornår er det der? Det er 20. marts. Det er palmesøndag, og det plejer det at være hvert år. Og det er fra kl. 10 til 16 her på Sorø Fri Fagskole. Og det koster 25 kroner i entré, og børn under 16 år, det er gratis. Så. Ja. Så for 9. år, der laver I et kæmpe arrangement, og I er sådan en mødergruppe, der går og hygger med det? Det gør vi da bestemt. Det er noget, vi glæder os til hele året, at vi skal lave Smag i Sorø. Og i løbet af året, jamen, så ser vi jo nye stande, som vi inviterer med. Og i år er der også en flok nye stande, og vi glæder os til at byde dem velkommen til en sådan en hyggelig madmesse for alle generationer. Og hvad er I for nogle damer? Vi er en gammel mødergruppe, og vi er 4 kvinder, som synes, det var interessant at lave den her madmesse. Og vi mødes jo i løbet af året, og vi er ude at spise god mad sammen også i løbet af året, udover at finde nye stande til messen.
Og I hygger jer rigtig meget, og hvordan går det med nu med din lille englebasse, som nu er blevet gift og har fået børn? Ja, min englebasse, som er 27, har ikke fået børn endnu, men det har da været interessant, at, at vi har fulgt os ad de her møder så langt, når vi følger hinandens børns ved og vel. Det er da dejligt. Mm. Og det her projekt med Smag Sorø, det er et kæmpe projekt. Altså, der er ikke noget, der kommer af sig selv, og det gør det her heller ikke. Nej. Vi er på Sorø Fri Fagskole, som er Sorø Husholdningsskole før, og det er rigtig gode rammer til at lave den her madmesse. Forholdene er i orden for standen, ikke? Der er gode køkkenforhold, og det skal der være, når man skal lave noget med mad. Og I har fået rigtig mange nye udstillere med? Ja, der har vi. Og hvad er det for nu? Det er en blanding. Vi har noget kaffe, vi har kød, vi har kage. Det er forskellige nye stande. Mm. Den Blå Engel i Kalundborg, det er en biograf med koncerter og et rigtig spændende sted. Der er mange mennesker, de kommer i god tid, sidder og hygger sig, inden de skal se en film. Vi kunne godt tænke os at lave en programserie, hvor det er, vi fortæller om, hvad man oplever i weekenden. Nu prøver vi sådan i det små at starte med Den Blå Engel i Kalundborg. Og de har biografer, de har koncerter, de har masser af aktiviteter. Det er faktisk et lille kulturhus, sådan opfatter folk det i hvert fald. Og Brian, hvad er det for nogle koncerter, I har sådan mellem år og dag? Det er jo meget forskelligt. Det er gerne gode, kendte danske navne. Så har vi lige en lille afstikker for forsangeren der fra Runrig. Han har jo en gang imellem taget en solo afsted, Bruce Guthrie, og han har været her et par gange, og det er ikke sidste gang. Det er en fantastisk oplevelse, når han kommer forbi med lidt irsk-keltisk swing der. Men I har en fordel, at der kommer mange mennesker hver eneste dag, så I kan nå at få opreklameret arrangementet, inden det finder sted. Ja, både det, men så de bookingfirmaer, vi har med at gøre, de har vi arbejdet sammen med i mange år. Og de er gode til at sige, vi har ham her, ham ved vi, vi får. Er det noget fra jer? Vi ved, at I har jeres film, I skal tage hensyn til. Så de er gode til at lige hurtigt komme på banen til os, og så kan vi hurtigt ligesom prøve at se, hvordan ser filmprogrammet ud fremadrettet. Og er det muligt for os at få det, så det ikke løber ind i en Danmarkspremiere en eller anden slags. Så I viser den aften i stedet for en film, eller I har arrangementet en aften i stedet for en film? Vi gør så det, at vi spiller filmene tidligere på dagen, og så arrangementet gerne om aftenen. Og det er jo klassisk her hos os med start kl. 20. Ja. Så jo. Og ideen med at være her er, at du skal fortælle om en kommende film. Det skal jeg, ja. Og som sagt har vi jo været på et stort filmtræf her, og set en masse gode film. Og vi synes jo mange gange, at vi kan ikke forstå, at der kommer flere end at se de mange af de gode film, vi har set. Men smagen er jo forskellig, og heldigvis for det, at det er bredt. Men jeg har set en, som der kommer nu her i omkring i april måned, starten af april måned, hedder Stay Standhaftig, og det er en film med ham, der efterhånden er med i meget nyt, Mikkel Bo Følsgaard. En film, der handler om igen tilbage i Afghanistan. Det handler mere om personen, der kommer til skade, og hvad det betyder mentalt, og den fysiske genoptræning igen. Og at hvordan man giver op, og hvordan man ikke vil give op, og de nederlag og de sejre, man får. Og så kan jeg jo afsløre, at han møder jo hende, Cecilie, der er medspiller, som der har en pårørende på sygehuset, han så møder der, og i kraft af hendes balletuddannelse lærer hun ham nogle metoder til at træne sig op på, og det er faktisk en rigtig, rigtig fantastisk film, der ikke har så meget med skud og blod, og på den måde. Men det er selvfølgelig der, det starter. Men i hvert fald aktuelt omkring de her mange skadede mennesker, der kommer hjem fra Afghanistan eller Irak, eller hvor de nu har været fra, og hvad de kæmper med. Så en meget, meget, meget god film, vil jeg sige. Nu ser du, der er mange film, folk
burde se, men ikke gør det. Men udbuddet i fjernsynet er film ikke så stort, som man siger, ej, jeg bliver alligevel mættet af filmen. Jo, det skulle man mene også, fordi meget af det er jo, som vi jo ved, genudsendelser eller serier, som der jo godt kan være lidt trættende. Men jeg tror, det også har meget at gøre med de anmeldere, der, hvordan de får det anmeldt. Og det er jo klart, at de her film, som der sælger sig selv, Klassefesten, Alle for 1, 2, 3 og alle de her, de har jo forvejen nogle navne, der siger, at dem skal vi bare ind og se. Så de er sådan lidt nemmere at sælge, men de der lidt svagere film, hvor man, der er måske lidt eftertænksomhed og sådan noget, de er måske lidt sværere at få folk ned og se, og så måske at anmelderne ikke ligesom får det hele med, tænker jeg. Og så er det lidt op til folk, og hvis man ikke lige rammer ind i en ordentlig info, eller ikke lige får snakket med en, der har læst en bog, eller har set den, så kan det måske godt være svært, er det derfor. Men Brian, det kan jo godt være svært for Kalundborg, nyt at fortælle om en film, fordi de kan ikke se den og så anmelde den, fordi den ser billeder forholdsvis kort hos jer, ikke? Jo, det er jo rigtigt, men det er jo fordi, at i dag er der så meget pres på med filmene, og her hos os har vi jo som sagt på den ene sal, så vi har ikke sådan en rigtig mulighed for, ligesom i gamle dage, hvor man dengang vi havde to sal, hvor man rykkede den film, der var ved at måske at løbe lidt ud, eller hvad man siger, ned i den lille sal, og så sådan ligesom få den til at køre der. Det er så minuset her, fordi der burde vi faktisk have en sal mere, ikke? Men man kan sige, lige så vel som du jo også er her og spørger ind til, så kunne man jo også have en dialog med de her journalister, som der anmelder film. Men de har jo også meget andet kontrakt at tage sig til. Det jeg tror, det er et prioriteringsspørgsmål, at de så ikke får for det så meget anmeldt, som vi jo kunne ønske i hvert fald. Men hvornår kan man se en film, inden den bliver vist på lærredet? Det kan man jo gøre, at der er jo sådan nogle, der ligger jo nogle aftaler imellem, hvor at man, biograferne i land over og sådan noget, har dem jo i lang tid, og så skal de jo sælges til DVD'er, som vi alle sammen ved, og sådan den der forretningsgang, der er. Så altså, lidt afhængig af, så går der et par måneder fra vi har den hernede, fordi vi er jo med på beatet, ligesom om det var de store film i København eller biografer i København, så er vi jo også med der på Danmarks Premierne. Men der går gerne sådan et par måneder inden fra vi starter den her til salg et andet sted, og måske endda længere tid. I Sorø findes der en fotograf, der er medlem af Shop Sorø. Han arbejder 4 timer om dagen, og det er et plus for forretningen, hvis det er, at de skal have lavet nogle billeder, der skal lægges på Shop Sorøs hjemmeside. Jens, hvorfor er du medlem af Shop Sorø? Jeg er medlem af Shop Sorø, fordi jeg har fra gammel tid haft en hobby, hvor jeg fotograferede og lavede en hel masse på Roskilde Festivalen. Og så i mange år har det ligget på grund af, at jeg havde et job, der krævede meget af mig, men på grund af sygdom måtte jeg gå fra. Og så genoptog jeg den der interesse med hensyn til passionen for kunst og kunsthåndværk, kombineret med foto. Og så lige pludselig så kom Shop Sorø og meldte sig på banen, at der var en mulighed for at have kontakt med nogle virksomheder her i byen, som laver helt unikke ting. Og jeg så det som en mulighed at være med til at starte Shop Sorø op og med til de indledende møder. Og så meldte jeg mig ind i klubben af virksomheder, der sælger på gennem Shop Sorø. Det så førte til, det var, at jeg fik nogle kontakter, og blandt andet fra Guldregn, Anja Finderup dernede, som laver guldsmykker. Og det passede lige ind i mit kram, fordi hun laver helt unikke ting, designer flotte ting efter tegninger, som kunderne kan komme ind med at vise hende. Og det der unikke, det tiltaler mig. Så hun var, sådan, hun var og er stadigvæk min største kunde her i byen, og får lavet noget af og til hos mig, til webshoppen og til Shop Sorø. Derudover så er der kontakt til, giver det mig nogle kontaktflader til nogle andre, som også skal have lavet ting. Jeg skal lige spørge dig, Shop Sorø er kendt for at have gavekort. Ja. Er det sådan, at hvis man giver et gavekort til en konfirmand eller til en familie, brudepar eller sådan noget, så kan man komme med gavekort til dig, og så kan du udføre fotografiske opgaver?
Ja, man kan i princippet godt komme med gavekort til mig til fotografiske opgaver, men jeg henvender mig meget til virksomhederne, altså dem, der er med i Shop Sorø, fordi bryllupper og konfirmation tager jeg ikke ud til, fordi på grund af min sygdom, så bliver jeg nødt til at udføre opgaver de 2 til 4 timer om ugen, hvor det lige passer ind i min balance. Så jeg tager ikke sådan hvad som helst. Hvad er det for en sygdom? Er det en meget fin sygdom, du har? Ja, det er det. Den hedder Morbus Crohn. Det er en mavelidelse, som gør, at man har voldsomt ondt, og den skal reguleres, så man bliver enormt træt også. Så derfor skal de jobs, jeg skal have, de skal være fleksible. Men til gengæld, når det så er, at jeg er på, så kan jeg tage en 2 til 4 timer i træk en enkelt dag om ugen eller to. Og derfor passer jeg siger nej til så meget, fordi det skal passe ind i min balance. Helbredet er det vigtigste. Helbredet er det vigtigste, ja. Og familien, og hvad man ellers har at gøre med lidt godt for, hvad man ellers skal leve. Jens, du har haft nogle store stinger. Er det affyldt af det, så er det en form for et banalt udtryk som stress, mavesår? Nej, det er det ikke. Altså, lidelsen det er en, som er uforklarlig årsag kommer. Og den synes jeg også, vi skal sætte mindre fokus på her, fordi den har bare ført til den her tilstand, at jeg nu som 64-årig er pensioneret, men... det skal jo ikke flå humøret af, vel? Altså, man skal have godt humør og gå på mod. Og derfor også sammen med familien, børn og svigerbørn, de har lige lavet en ny butik, der hedder Nordværk, som sælger også unik kunst. Og de kommer blandt andet også til at komme kunsthåndværkere her i byen til gode, når de kommer rundt i Norden og skal sælge kunstværker. Jens, i 2001, der havde du ufattelig svært ved at få armene ned. Ja, og det er et af højdepunkterne i mit liv, fordi det var i kraft af mit arbejde. Jeg var med til at lave forløberen til det, der hedder NemID i dag, altså det, som man bruger til at logge ind på bankerne med. Der var jeg med sammen med Forskningsministeriet, og så den arbejdsplads, jeg havde til at udvikle det, og det fik jeg så IT-sikkerhedsprisen for. Og fik 50.000 kroner, som jeg kunne så bruge til lidt ekstra lommepenge i en periode. Så det var en meget stor æresbevisning dengang, så det er stolt af. Så har du nogle planer, som du selv bestemmer tempoet over. Ja. Det er, at du skal lave en udstilling på Friske Sorø Bibliotek. Ja, det skal jeg. I september der skal man på Sorø Bibliotek. Hvis man skal udstille som kunstner dernede, så skal man være i god tid. Det er faktisk over et år siden, jeg har bestilt, og får nu i september 2016 muligheden for at sætte værker op dernede. Og der vil jeg sætte nogle billeder af nogle atypiske formater, meget fra udlandet. Noget, der giver sådan indtryk af livet, hvordan man lever forskellige steder i verden. Og derudover har jeg allieret mig med en anden kunstner, som i øvrigt er svigerinde. Og hun hedder Åse Vindelev og er oprindelig bysbarn her i Sorø. Så vi laver sådan en udstilling sammen dernede og prøver på at give et tilsnit til byen på det. Og så Anja. Ja. Hun laver smykker efter design. Hun laver efter design. Og hvis der kommer en konfirmand med nogle tegninger, så laver hun den. Det gør hun, ja. Og blandt andet, hun laver et demonstrationssmykke, der består af sådan et Dagmar-kors, hvor man så kan få skåret ganske fint og tyndt udsmykning inde i selve Dagmar-korset. Så det starter sådan set med et blank Dagmar-kors, og derefter så kan konfirmanden kan for eksempel få en tegning af korset, sige, hvordan vil jeg have skåret det her, og så bliver det gjort klar til, at Anja hun så kan lave det. Det bliver så håndlavet lige nøjagtigt til den konfirmand.
Du tror jo virkelig, at jeg er skabt for dig. Men tro på mig, der tager du fejl. At jeg skal være både din kæreste og din mor. Du kan få adressen, hvor hun bor. Så farvel, min skat. Nu er det mig, der bestemmer. Så kan du ryge og rejse væk. Vil du med mig hjem? Spurgte hun mig. Vil du med mig hjem? Sagde hjem til mig. Vil du med mig hjem? Spurgte hun mig. Vil du med mig hjem? Hjem til mig. Festen buller løs, varm banket på. For meget af det våd, jeg kunne dårligt stå. Jeg stod helt alene, hun viskede til mig. Stor og stykke uld, vil du lege med mig? Vil du med mig hjem? Spurgte hun mig. Vil du med mig hjem? Hjem til mig. Vil du med mig hjem? Spurgte hun mig. Vil du med mig hjem? Hjem til mig. Hun lagde hovedet på min skulder, den dejlige tøs. Hvad skulle jeg gøre? Jeg blev helt nervøs. Hun lagde hovedet på min skulder og krammede mig. Jeg skal sige dig, vil du med mig hjem? Spurgte hun mig, vil du med mig hjem? Hjem til mig, vil du med mig hjem? Spurgte hun mig, vil du med mig hjem? Hjem til mig. En fræk lille sag, det vidste jeg godt. Store brune øjne og figur for flot. En moden dame af den kønne slags. Så sagde hun straks, vil du med mig hjem? Spurgte hun mig, vil du med mig hjem? Hjem til mig, vil du med mig hjem? Spurgte hun mig, vil du med mig hjem? Hjem til mig. Du søde tøs, du dejlige sej. Vil du skab til mig? Vær nu lidt frisk, kom du med mig. Så viser jeg vej. Jeg smilede lidt, hun blinkede til mig. Du siger ikke nej. Vil du med mig? Vil du med mig hjem til mig? Vil du med mig hjem? Spurgte hun mig. Vil du med mig hjem? Hjem til mig. Vil du med mig hjem? Spurgte hun mig. Vil du med mig hjem? Hjem til mig. Vil du med mig? Vil du med mig hjem til mig? Vil du med mig? Du skal samme vej som mig.